Nogle af dem ligner en cykel, andre en mindre motorcykel, og fælles for dem alle er, at de kan få smilet frem hos store og små drenge med benzin i blodet. En ny udstilling for knallerter har netop slået dørene op i Horsens. De gamle knallerter stråler i deres glans på udstillingspodierne. Nogle mere end andre. Denne ICM, fremstillet i 1955 i Horsens, var datidens transportløsning. Danskerne har et behov for yderligere transportmidler. De kan ikke længere nøjes med cyklen. Bilen er for dyr, og så opstår der en lang række knallertproducenter, som opfylder et behov hos danskerne. Knallerterne blev udviklet på mange danske fabrikker op gennem 50'erne. Fra cykelstil med simpel påmonteret motor med trykrulle til små motorcykellignende maskiner. Og i deres velmagtsdage var de transportmidlet for alle. Selv unge mennesker i dag har biler. Hvis man er under 18, så må man nøjes med en scooter. Og det her knallertfænomen er i dag et udpræget ungdomsfænomen. Men det var det ikke i 50'erne. Dengang der var det et bredt fænomen, som en knallert var noget, som alle kunne bruge, og ikke noget, der var reserveret til en ungdomsgruppe som sådan. I dag var en flok unge i knallertalderen på besøg, og der blev kigget på de gamle maskiner. Jamen, det er jo ikke lige sådan en, jeg har derhjemme jo. Men fedt nok med bagagebær der på, det er meget fint. Og selvom det ikke er den moderne scooter, de selv ejer, så kunne oldtimerne dog godt imponere. Den ser lidt mere sådan Harley Davidson-agtig ud, så den er også tungere at dreje med, kunne jeg forestille mig. Ikke som manøvredygtig, som dem vi har i dag. Var det noget, der kunne stå hjemme i carporten, det der? Ja, som udstilling. Jeg vil ikke køre rundt på den på vejen endnu i hvert fald. Med en tophastighed på 60 km i timen var røvskubberen noget af en fartmaskine. Ja, det kunne jeg ikke tænke mig. Det ville blive for ubehageligt. På den anden side, det ville være en oplevelse at køre 60 på sådan en der. Fordi man nok får en anden oplevelse af farten, end man ville gøre på en almindelig knallert. At se de gamle knallerter bragte fordomstidsminder frem, både godt og skidt. Jeg har haft en Honda, og jeg har haft en Chow, sådan en pedal en. Hvad sagde drengene til det? Ja, det var ikke så populært. Hondaen var bedre, men den holdt ikke så lang tid, og derfor var jeg nødt til at købe den der Chow. Hvor mange af dem kan køre? Det kan de alle sammen. Hvad, kan vi se det? Vi kan se dem, ja. Det er klart. Jeg holder på hat og briller. Nu skal vi også til noget, der begynder med K. Kaffe med Kurt.